Sanchev Manoharan. Håber, det var udtalt korrekt. Det er så fint. Men også med at kalde dig San i det her tilfælde. Velkommen til IFB. Du har været her et stykke tid nu, og har haft en helt opstart med truppen. Hvordan har det været? Ja, det var små 4 uger. Kom jo, kan man sige, ret bort ind i det i forhold til at starte op. Fik underskrevet natten til spillerne starte op. Og så har vi haft 4 gode uger. Selvfølgelig været lidt hektisk og skulle sætte sig ind i både spillere og klub og måden vi gerne vil gøre tingene på at sætte det i system. Men det har været fedt, så er der ikke nogen klagesang. Det er bare sådan det er. Det har været en rigtig fed opstart. Ja, fordi hvad er det for en gruppe mennesker at arbejde med her de første 4 uger? Jamen, jeg synes generelt, altså folk i administrationen, alle i spillertruppen, jeg synes først og fremmest har de taget rigtig godt imod mig, hvilket jeg er rigtig taknemmelig for. Men så synes jeg også, at spillerne, de har gjort alt, hvad vi kunne bede dem om. De har stået på, de har arbejdet hårdt, de har taget imod nye idéer. Så vi sådan både loadet dem fysisk og mentalt, og man kan sige, i sådan en opstart, typisk så vil det være meget sådan fysisk load, men vi har også virkelig påvirket den mentale load, men jeg synes, de har responderet utrolig godt, og de har stået godt i det, så det skal de have stor respekt for og ros for. Kan du fortælle, hvad det er for en type træner, der er kommet til Esbjerg her? Ja, altså en træner, som er nær spillerne, som gerne vil har et mål om, at vi skal udvikle os, og vi skal udvikle spillerne. Det er vores opgave. Vores opgave er at tilrettelægge gode træningshverdage og skabe en rigtig god kultur omkring det. Skabe et udviklingsmiljø, men også et miljø, hvor vi kan gå til hinanden, diskutere fodbold, snakke om tingene, både spillere til trænere, og de ser nogle ting, som vi ikke altid ser omvendt. Så vi får skabt et rum, hvor der er plads til det. Så er det også en træner, der er tydelig på, hvad jeg gerne vil, og hvordan vi skal komme derhen. Så det er sådan lidt i kort træk. Du har udtalt, og det er sådan lidt, hvad skal man sige, det er ikke fuldstændig ordret, men du udtalte lidt til, jeg tror det er Jyske Vestkysten, at du er oppe at stå og piske spillere, selvom du skulle være foran 5-0, altså underforstået, at du er en aktiv træner. Ja. Hvorfor er det vigtigt for dig at vise fysisk aktivitet ude fra trænerbænken? Altså det vil sige, det er ikke sådan, at jeg sidder ikke og siger, at det ene er mere rigtigt end det andet. Det er bare sådan, jeg er. Og så vil jeg sige, folk spørgsmål først, så meget autentisk, jeg er den, jeg er. Og så vil jeg sige, det er ikke for at piske spillerne, men det er også for at guide dem. Så vil sige, hvis vi er i gang med noget i forhold til vores tydelighed, hvornår skal vi gå i pres, hvornår skal vi ikke, eller skal vi have nogen hjem. Og sådan, så jeg lever kampene, og det er sådan, jeg er, og det er sådan, jeg har gjort altid. Så jeg har en tro på, at min engagement, det kan smitte af. Og så er det som sagt også, fordi det ligger sådan latent til mig. Det er ikke sådan, jeg tænker over, at jeg skal gøre det. Så ja. Og du har så taget over efter Lars Lunke, som jo er sådan lidt af en klublegende her, og har siddet et par sæsoner på trænerbænken og gjort tingene på sin måde. Hvad kan man sige, sådan rent taktisk eksempelvis blev der spillet tit op fra målmanden, og der blev spillet 4-3-3 med offensiv backs, der gik med frem, specielt venstrebacken, har jeg noteret mig. Kommer du til at læne dig op af hans måde at gribe kampen an på, eller kommer der til at være en forskel på, hvordan I gør det? Jamen, der er klart, at vi selvfølgelig skal bygge videre på det, som Lunke og hans stab, som også er en del af dem, der er tilbage her. Det gode arbejde, de har lavet. Og så skal vi bygge videre i den proces og arbejde med nogle ting, så vi får det udtryk, vi gerne vil have. Men det er klart, at vi selvfølgelig skal tage det gode, som der har været, og bygge videre på det. Men låser du dig fast på en formation, eller vil du også gå ud og sige, afhængig af modstanderen, der er klart... Nej, altså det er klart, at vi kommer til at have en form for fast formation, og så kan vi være fleksible alt efter, hvad modstanderen giver rum, men det er ud fra vores egen måde at gøre tingene på, så vi skal ikke... jeg kommer ikke til at se et Esbjerg-hold ændre sig fra kamp til kamp. Vi vil have... Nogle gange vi har de samme løsninger i forhold til, hvad vi møder. Hvis vi møder den samme type formation, og som åbner de forskellige rum, og det handler lidt mere om rummene. Og så kan det være, så kan vi også være fleksible, så hvis du lige pauser det i et eller andet form for angrebsspil, jamen så kan det hedde et eller andet, hvis du sætter talkombinationen op. For mig handler det om, at der er nogle rum, vi gerne vil angribe, og nogle rum, vi gerne vil have udfyldt, og det skal være vores opgave, at spillerne er klar over, hvilke rum det er i de forskellige faser af spillet. Men det er klart, at vi vil have en grundformation, som også er 4-3-3, som vi vil selvfølgelig bygge videre på.
Og så er der noget i forhold til, hvordan vi forsvarer, som kan være lidt anderledes, end det man har gjort tidligere. Og hvordan sådan i overskrifter vil det være? Jamen det kan jo være, som du sagde, lidt i forhold til, hvad vi forsvarer med, om vi forsvarer 4-3-3 eller 4-5-1 eller 4-4-2, så det kan være noget sådan lavpraktisk i forhold til det. Og så er det klart, at jeg har altså for mig så skal vores hold være en enhed, det vil sige, at vi skal angribe sammen, skal forsvare sammen. Det vil sige, at der er ikke nogen, der er fripassagerer hverken det ene eller andet. Så vi har alle sammen en rolle, både med og uden bold. Hvad har du haft fokus på i opstarten, sådan rent taktisk? Jamen det er jo klart, noget af det her i forhold til de ting, vi snakker, som vi vil gerne vil bygge på, har vi selvfølgelig haft fokus på, i forhold til nogle, og så er det i forhold til at få opbygget nogle relationer, få opbygget en kultur i forhold til, hvordan skal vi se ud, hvordan skal vi arbejde derinde på banen. Så er selvfølgelig også en træningshverdag, som vi skal have sat sammen, som selvfølgelig er lidt anderledes end det, de har haft tidligere. Så det er jo de ting, vi selvfølgelig skulle have sat i værk. Og I har jo haft vi er jo sige, resultatmæssigt fin opstart. Nu er det ikke altid, man skal lægge noget i resultaterne, men I har haft en sejr over OB, en uafgjort mod Vejle, hvor I henter en 3-0-føring til VB. Og spiller i stor træk lige op med Sønderjyske i, jeg ved ikke hvor mange minutter der efterhånden blev spillet dernede. Taber godt nok i sidste øjeblik som den eneste kamp. Hvordan vil du beskrive den måde, som I har klaret på i træningskampen? Ja, det er klart, som du siger, så resultaten er jo, selvfølgelig vil man gerne klare sig godt, og man vil jo også gerne vinde i træningskampen, det er ikke det, men det er jo selvfølgelig ikke det primære fokus. Jeg synes, at i forhold til det, vi har arbejdet med, og det, vi har prøvet at arbejde med at udvikle, der synes jeg igen, at drengene skal have ros for det, fordi vi har meget kort tid til at få arbejdet med nogle af de her ting. De har taget det til sig, og de har virkelig prøvet det af. Jeg synes også, de har vokset over de her 4 uger. Jeg synes, du ser en utrolig god, solid bund i den indsats, der skal ligge for dagen. Så jeg synes, det er købt ind på meget. Og det er jo det, der som først og fremmest er det vigtigste i forhold til, at vi kan blive så tydelige, som vi gerne vil, når vi kommer ind i sæsonen. Og hvor har du set nogle ting, der kan forbedres op til for eksempel kampen på søndag? Jo, men det er klart, der er stadig nogle ting, vi skal forbedre. Så jeg synes jo, vi viser gode tegn, og vi viser progression i forskellige faser af spillet, men det er ikke sådan, at vi er færdige. Så der er stadigvæk noget af vores forsvarsspil, som jeg synes, vi skal blive bedre på. Der er stadigvæk noget af vores angrebsspil, som vi skal være mere tydelige og mere rå på i omkring modstanders boks. Men det er noget, jeg ser dagligt. Vi rykker os i den rigtige retning, så det er ingen tvivl om, det skal nok komme. Så er spørgsmålet bare, hvor hurtigt vi kommer derhen. Og I åbner så på søndag mod nedrykkerne, en af favoritterne til at rykke op i 3. Superligaen igen, Lyngby Boldklub. Hvordan går du og I ind til den her kamp? Meget svær kamp fra starten. Jamen, først og fremmest så vil vi gerne gøre vores stadion til en fort. Altså, vi skal være rigtig stærke på hjemmebane. Vi skal skabe en sindssygt fed kulisse, synergi sammen med vores fans. Så de skal sammen med spillerne, og spillerne skal sammen med de skabe et stadion, hvor det er svært at komme til. Og hvis du skal få noget herfra, så skal du virkelig være god. Så det er første step i det. Og så skal vi ud og spille. Altså vi skal ikke frygte nogen. Vi skal have respekt for alle hold selvfølgelig, men vi skal ikke frygte nogen som helst. Så det er det, vi kommer til at tage kampen til Lyngby, og på vores måde gå efter de 3 point. Der er masser af målscorer på det her, eller potentielle målscorer i hvert fald på det her Lyngby-hold, ikke mindst en Frederik Gytkjær, som jo sparker mål ind efter behov i hvert fald, har gjort det. Hvordan skal I dæmme op for ham, hvis det selvfølgelig er, at de stiller op med ham? Det er jo ikke sikkert. Nej, men det er jo ikke, de gør det. Nej, men det er jo klart, at Lyngby er et dygtigt hold, og de har set gode ud her i deres preseason også. Et solidt voksen hold med god erfaring. Så vi skal spille, vi skal være tro mod os selv, og vi skal, som du nævnte i forhold til de testkampe, vi har spillet, vi skal bygge videre på det, tage de gode ting med derfra. Så skal vi også nok volde Lyngby problemer. Og så er det, at vi har den skarphed, både i vores defensive del, men også i den offensive del. Er vi skarpe der, så skal vi også nok volde dem problemer. Og hvor ser du mulighederne så for at så omvendt at gøre ondt på Lyngby? Jamen det ser jeg ved, at vi, for mig så er vi dygtige. I vores omstillingsspil er vi dygtige, vi er gode til at skabe chancer. Så det er at få tydeliggjort det, og få selvfølgelig være stærke i begge bokse. Det er det, der kommer til at handle om. Kampene bliver afgjort der i felterne. Og er vi dygtige i de 2 felter, så er jeg også sikker på, at vi trækker sejr i et eller andet.
Og nu sidder vi her på det her gudsforladte tidspunkt, som hedder sæsonstart lige om lidt, men der er et transfervindue, der først lukker om en måneds tid eller sådan i den stil. Hvad er dit succeskriterium for sæsonen, som vi sidder her i hvert fald? Jamen, altså, jeg har ikke sådan et resultatmæssigt mål, som jeg kan give dig nu her. Det kommer et andet sted fra, men det jeg kan sige, det er, at min opgave er, at vi er konkurrencedygtige i alle kampe. Og det er det, som jeg har som målsætning. Og er vi det, så skal vi også nok få en rigtig, rigtig god sæson. Tusind tak for det. Selv tak. Tak for det.